første runde bliver præsenteret Lønlig Lenny. Das ist super! Hey! In der Barze! Warte aber! Zeig ihn hin! Da ist der Barbeide! Gute Präge! Milan stopper, Milan, kom man! Rul de knæ! Kom med Milan stopper, kom! 1 minut! Kom stopper, kom med Milan! Kom med arbejde! Kom med Milan stopper! Ja, kom med det! Ja, sådan der! Hvad skal han stå for? Hvad skal han stå? Hoved på kæft med ham og post job! Hvad skal han bare stå for? Er du med garnet? Hvad skal han stå for garnet? Stå bare med ham mod buren! Op mod buren! Sådan der! Har du? Er du stå nu? Godt poste, Stoffer! Ja, godt poste på en sol! Hvad så to der? Sådan der! Kom med stærk pas for ham, barn, Stoffer! Kom nu, Stoffer! Pas for ham, barn, Stoffer! Sådan der! Stoffer, halv minut til dagen. Kom, Stoffer! Pas op, du forstår lidt, Stoffer!
Kannst du melden? Komm nun! Komm nun, Stoffer! Nein, Mann! Ja! Okay. Oben Herzgard, passieren! Passieren, ja, die Stoffer, passieren! Pass auf, aber so! Stoffer, pass auf, aber so! Pass auf, aber so! Stoffer! Komm nun!